Folken, jeg vil gøre opmærksom på, at det, I ser nu, kan virke ret voldsomt, så de af jer, der ikke kan tåle, bare venligst sluk på grammet nu, eller hold fast i jeres mødre, eller hvad I nu har i nærheden af. Det ligner, der kommer en varulv ud gennem skulderen. En blå varulv med sådan gule øjne. Det er en tegning, som jeg bare har valgt, jeg gerne vil have. Fordi jeg synes, det ser pænt ud. Det er jo ligesom nogle mænd, der godt kan lide at gå rundt i dametøj, fordi de synes, det er pænt. Altså, man skal helst få tatoveret det, man selv synes er smukt. Ellers giver det jo ingen mening at blive tatoveret. Jeg har set en mand få tatoveret en cupcake på ballerne. Jeg har set en mand blive en stor og ordentlig tyk en få tatoveret stegt bacon på ballen. Jeg tænkte, hvorfor pokker tog man ikke bare et rivejern, rev et stykke hud af og stegte det på panden, og så syede det fast igen. Her kan man ned og med en tale om stegt bacon. Ja, det er jo lige den der del der, hvor man har lidt tynd hoved. Det er kun resultatet, jeg tænker på, der får mig til at holde ud. Ja, det er præcis. Må jeg sige, det kan jeg lide. Ja, jeg er rigtig glad for den.